til jer. Idrætsefterskole er tillid og samarbejde nøglen til et stærkt fællesskab. Vi er ikke bare klassekammerater, men sammen på en forunderlig rejse. Alle spiller en vigtig rolle i den store hele. Med andre ord, vi er afhængige af hinanden. A song to the sea, the sound of the waves that we running on my bare feet back home to the place of Northland where we were young. Skabe en varm og støttende atmosfære. Som Løstrup siger, den enkelte har aldrig med andet at gøre, uden at holde noget af sit liv i hånden. Thank you.
Thank you.
ønsker ikke bare at navigere gennem hverdagens kaos. Vi ønsker at omfavne det. Og her på skolen lærer vi ikke kun at tilpasse os forandringer, men også at trives i kontrolleret kaos. Den holder mange egenskaber, såsom nye venner, nye forhold og fløs, eller bare venner med forhold. Fuck, man.
get fired and drunk. I'ma get you drunk. Get you young, drop off this hump. What you gonna do with all that butts, all that butts inside that shop? I'ma make you work. Make you work, yeah, make you work. Shut up,
jeg går der med i bare den her ting står i. Hvis mig var der, den jeg skal starte bli. Så kom hun bare der mest with my mommy. With my mommy, with my mommy. Jeg drikker bare, så jeg bare er ranchi. Når jeg går og bare klammer ikke den nok i. Rump on, go off, make your move like freak. Jeg sætter mig gangsta, but so is mommy. They gon' put hands on shit. They gon' put hands on me. Gennem smil, støtter, eventyr, vokser venskaber, der bare lever ud. Efterskolen vores fælles rejse, og vennerne her er for altid. Den fælles rejse på efterskolen skaber ikke kun venner, men en familie, der står sammen, uanset hvor livets veje følger os. Sige tusind tak for den flotte opvisningsdag her i Sorø. Og først og fremmest tusind tak til Uby for en fantastisk afslutning på en god dag. Tusind tak til alle gymnaster og instruktører for nogle flotte opvisninger. Tusind tak til alle de frivillige. Uden jer, der kunne det her ikke lade sig gøre. Og selvfølgelig også tusind tak til alle jeres publikum, fordi I også holder ved. Det er jer, der er grunden til, at gymnasterne får en kæmpe fest herude på gulvet. Tak til jer. Her til sidst så vil jeg gerne bede jer om at hjælpe med, at vi synger. Der er det lidt land. Fan og løft.